ingen skid. Det skrækker vi i Sverige, men hvor vil du hen? I lang og sunge og passe på, det ikke ser igen. Ja. Er I hernede for at drikke øl og spise, eller er I hernede for at få foretaget forskellige opstramninger af systemet? Det kan være hårpleje, det kan være tandpleje, det kan være wellness, det kan være generel pleje. Vi har sgu bare for at drikke. Vi har et værft lige til jer. Det ser jeg. Vi nyder livet i stedtid og drikker dagen langsom svin. En tand skulle ellers ud med tank, men det bliver næste gang. Det trækker vi historie, men hvor vil du hen? Vi kan nok forstå, vi må passe på, det ikke sker igen. Hui, hui! Ja, det må sige jer! Var det Tommy? Så har jeg en beklagelse mere. Det er da svært i dårlig humør, du skal beklage. Så glimmer det humør. Sagen er den, at jeg er nødt til at bringe til torvs her i aften, at Søren og jeg, vi er simpelthen ikke for kloge. Nej. Det vil gerne høre noget, det er ved i forvejen. Ja, det her det relaterer sig til, at vi har været rigtig, rigtig godt på, når det kommer til spørgsmål. Og hvorfor nu det? Jamen, prøv en gang at se på den kunstneriske scene. Hvem er det, der egentlig har overlevet i mange, mange, mange år? Ja, det er danske kunstnere, som kender hende der faktisk. Det er ikke bare Bjørn Tidner, der er med i høje høj, eller? Det er dog den her Kollo, som også er her. Det er Birte Kjær Dronning! Ja, Birte Kjær er her. Susanne Daner, som også er her. Stadig aktuelle tider og utid med friske slagværker i ansigtet. Hun er derinde. Hun rykker, gør hun. Hvem kommer hernede til foråret? Ja, det gør ingen ringer en fede finger fra i morgen. Vi kendetegner ved alle sammen at sidde på toppen af store dynger af guld. Hvorimod sådan et par idioter som os, vi klynger os desperate til stadig mere smuldrende pensionsordninger, som vil være helt væk, når vi engang skal pensioneres. Hvor har vi været? Nu er det dog dumt, ikke? Meget dumt. Men, hvad havde vi i virkeligheden at tilbyde dengang i 70'erne, da vi indledte vores karriere? Vi kunne ikke gøre andet end gøre nar. Vi troede, vi skulle være kunstnere. Med stort K. Ja. Men det blev vi aldrig. Vi ville hellere have haft pengene. Ja. Men vi bliver aldrig store kunstnere. Vi har været nødt til at tage til takke her i vores livs efterår med at tage ind og med og optræde på sådan en person. Det har været os, der stod. Det kunne være os, der stod på Tivolis kabaret-scene. Det kunne være stået. Det er de store dansk-sonsteller i parken. Ja. For det er det, der foregår. Det er det, vi fejler. Vi står hernede. Ja. Vi har selv bedt om det. Ja, nu skal vi give jer et eksempel på en af de sange, som vi lavede dengang i 70'erne for at gøre nar af dansk-toppen. Og du kan man være. Undskyld. Som bevis på, at det er mig, du kan lide, så sender jeg dig en lok af mit kærlighed tørste skridt. Marie, du kan ikke tænke dig, når tankerne dig besætter mig. Jeg drømmer dig både, du, fordi du er en lille holdningsskat. Sæt mig et brev med søde ord. Sig at det er sandt, hvad jeg håber og tror. Så sender jeg dig en gylden ring, en moderne og smart lille ting. Marie, du kan ikke tænke dig, og tanken af dig besætter mig. Jeg går om at bo det der, fordi du er min lille hånd. Der Schein scheint, schon klar, aber die Glocke, die Glocke.
was your name? Just a rumor. It's like sugar bubbles. She beats me every time. It's like a bubble. What's that? It's hello, hello. That's just a rumor. Det er lort.